boede i nogle store karréer, da jeg var barn. Og jeg vil sige, de var meget trygge. Altså, vi havde ikke det der bange, det kender jeg slet ikke. Jeg boede i et rækkehus i forstad til København. Vi var jo mange familier, hvor vi var børn i samme alder. For mine forældre havde købt huset som nyt og flyttet ind en måned før jeg blev født. Så alle i omegnen, det var sådan nogenlunde børn i samme alder. Så vi havde mange legekammerater omkring os. Og der blev rullet rulleskøjter ude på gaden og spillet bold, og der lå tennisbaner ikke så langt fra, og fodboldbaner ikke så langt fra. Så det var et dejligt sted. Jeg havde et meget trygt hjem. Min mor gik hjem. Det gjorde man jo meget dengang. Det var trygt at komme hjem. Ens mor havde chokolade, når jeg kom hjem. Og så gik man ned og legede, og der var en gård til ejendommen der, hvor vi så løb på rulleskøjter og legede røvere soldater. Jeg synes, det var en meget spændende barndom, jeg havde der. Det var et meget trygt sted at bo. Vi kendte ikke til kriminalitet overhovedet. Jeg synes, det var et meget trygt problem. Der i 61, der kan jeg huske, at Amerika fik en ny præsident. Og det var ligesom om, at Danmark vågnede op. Der sker noget derovre. Og det var ligesom om, at man mærkede den der positive stemning, der kom derovre fra, at nu skulle der ske noget. Man snakkede om at sende raketter op, så man kunne måske engang komme til månen, og der var Beatles-feberen. Der var alle de der pigtrådsgrupper. Vi var på et værksted, hvor der var mange unge mennesker. Og vi turede om aftenen ud på Revolution-heden og Karusellen, hvor der spillede pigtrådsmusik, og det var vildt, altså. Min første kærlighed, det var når jeg som barn, helt lille barn. Der havde jeg jo en der boede på vejen, som jeg synes, han var dejlig. Mit første kys. Der var en pige, der var noget ældre end mig, som var med på de der ture, hvor vi var på Revolution. Og der blev jeg sådan lidt varm på hende, og så tror jeg nok, hun forførte mig til at kysse i hvert fald. Mit liv på det tidspunkt var meget stabilt, vil jeg sige. Vi vidste, hvad dagen bragte, og kendte nogenlunde fremtiden. Mit største ønske for fremtiden er at opleve verden og komme ud og se en masse forskellige mennesker forskellige steder. Jeg er bange for, at krig og stridighed skal ødelægge muligheder. De muligheder, som før har set mulige ud, at de nu bliver taget væk. Det jeg er mest bange for i forhold til min fremtid er, at min familie ikke kommer til at være der en stor del af min fremtid, og at den verden, vi lever i lige nu, ikke kommer til at eksistere på den måde, som den gør. Når det vedrører krig, så kan jeg komme til at føle et pres fra min egen gode samvittighed, som siger, at jeg kunne da gøre mere, end hvad jeg gør i forvejen. Jeg tror, at det, der sker rundt om i verden lige nu, kan have en indflydelse på min fremtid, fordi at vi bliver lige pludselig drevet rigtig, rigtig meget af frygt, og frygt er rigtig farligt. Jeg håber ikke, at det kommer til at have længerevarende konsekvenser, men det ved jeg jo, det har. Det er jo noget, som aldrig rigtig stopper. Hvis jeg ser nogen, der ikke har det så godt, så er jeg måske ret hurtig til at sætte mig i deres sko, og det kan have en lidt negativ indflydelse på mit mentale helbred. Især hvis jeg bedømmer, at de har det værre end mig, så kan jeg begynde at freak lidt ud over, at jeg har det dårligt. Altså, hvor våger jeg at være ked af det, når der er så mange mennesker rundt omkring i verden, der har det meget værre end mig. Jeg kan ikke lade være med at være ked af det nogle gange. Nogle gange kan man ikke gøre mere end som så. Og alligevel så føler man, at man burde gøre mere. Og det er jo bare en håbløs følelse. Man kan ikke... Ja, det er hæsligt at føle sådan.
Min største fremtidsdrøm, det er at kunne lære at elske mig selv. Og elske det, jeg gør. Og elske alt det, der er omkring mig. Og kunne lære at leve i nuet. Fordi det er det, vi er sikre på, vi har lige nu. Og det er det eneste, vi kan sådan rigtig handle på.
Kanske du spørger i aften, udækket åben. Hvad skal jeg kæmpe med? Hvad er mit våben? Her er dit værn mod vold. Her er dit sværd. Troen på livet, hvor menneskets værd for al vor fremtids skyld, syndig og stygtig, dø om du må, men ødig og dyrktig. Dette er løftet hvorfra søster til bror. Vi skal blive gode mod menneskets jord. Vi vil tage vare på skønheden, varmen, som om du bare et barn var som på armen. Jeg tror, jeg er bange for at blive såret, når man har vist meget af sig selv. Det er bare så sårbart at åbne sig op for en anden menneske. Og hvis man har den frygt for, at den person lige pludselig forsvinder. Jeg er meget bange for at blive brændt af ved at vise for meget tillid. Jeg er bange for ikke at finde kærligheden i fremtiden, og ikke have nogen at dele det, man har med at være alene. Jeg har en frygt for, at der ikke er nogen, der kommer til mig og elsker mig, eller at jeg kan blive forelsket igen.
Kære jord, da jeg mødte dig første gang, blev jeg ramt af en strøm af uvished, usikkerhed og kaos. Men iblandt usikkerheden gav du mig et sted at vokse op. En verden at udforske og en kraft og kærlighed. Fra den dag, vi blev født, har du passet på os og har givet os et sted at bo. Alle vores bedste minder har vi takket være dig. Dansen i sommerregnen, gåtur i efterårets smukke faldende skove, snibboldskamp på tidlige vintermorgener, picnic blandt de udsprungne forårsblomster. Du er det smukkeste, jeg kender. Jeg er ked af, at jeg ikke har passet på dig. Du har jo passet på mig, så hvorfor har jeg ikke passet på dig? Du har kendt mig hele mit liv, men jeg har ikke kendt dig hele dit. Du er mit hjem. Ingen vil kunne være i stand til at erstatte dig. Jeg er så lykkelig for, at du holder mig i live og giver mig et sted at bo. Det er dig, der får mit hjerte til at banke hver dag. De brusende floder og havets rasen. Vindens stille kys på kinden. Varmen fra dit indre. Ildens varme. Træernes grønne blade. Solens varme skær. Sneens blide berøring. Isens hårdhed og smukke refleksioner. Alle de livsformer, vi deler idyllen med. Det er på denne klode, vi har hjemme. At vi føler os trygge, og hvor vi lever vores liv. Hvor vi har de gode og dårlige tider. Her er vi blevet forelskede i hinanden og i dig. Hvad du betyder for mig, for os, er ubeskriveligt og sikkert også uforståeligt. Vi er gået meget igennem, og det er mig, der har fucket op. Undskyld. Hvad gør vi herfra? Hvordan kan jeg gøre det godt igen? Jeg har brug for dig. Så hvad er du tilbage? Har du mere tilbage at give os? Tror du stadig på os? Vi har taget og andre set os over skulderen. Ikke før nu. Og nu er det snart for sent. Tak for din guddommelige evne. Tak for at give os et sted at bo. Tak fordi du passer på os. Tak for din evighed. Tak, kære jord. Vi elsker dig.